landsholdets 25-kamps jubilar. Jon Dahl Thomasson og overrækken blomster. Her er Lars Jacobsen. De næste spiller var med i landsholdets 3 første VM-kvalifikationskampe sidste efterår. Men i vinter måtte han opgive sin karriere efter flere knæskader. Nu vil landstræner Morten Olsen og generalsekretær Tim Stjerne Hansen takke ham for hans indsats i 53 landskampe i perioden fra 2000 til 2008. Giv en stor hånd til Martin Laursen. Og han blev den første danske spiller med over 100 landskampe, da han i perioden fra 1970 til 1989 spillede 102 landskampe med sejre i 53 kampe, 28 uafgjorte og kun 18 nederlag. Står han her i aften med ansvaret som træner for det danske landshold i sin landskamp nummer 100. Giv også en stor hånd til vores landstræner